Danmark? Ja. Den har haft stor betydning, fordi den blev oprindelig. Altså oprindeligt var det jo bare en klippeskilt. Okay. Det var en klippeknold. Der boede jo ikke nogen her i tidernes morgen. Men så en af de gamle konger, Christian V, han besluttede, at det her det så skulle være en søfæstning. Fordi det lå rigtig, rigtig godt. Ja. Og man kunne beskytte sig mod både svensker og englænder og andet skidt folk. Hvordan adskiller øen sig fra resten af Danmark? Er der nogle ting, man gør anderledes i det daglige? Ja, alt. Okay. Det er simpelthen bare anderledes. For eksempel er der ikke noget. Nej. Og der er heller ikke nogen, der... Altså jo, børnene har cyklet, fordi det er sjovt. Men det er jo ikke nødvendigt, fordi der er ingen steder, det tager mere end 5 minutter at gå hen. Okay. Så den er jo lille, først og fremmest, ikke? Og alle kender alle. Og altså dagliglivet og arbejdslivet er anderledes end alle mulige andre steder. Ja. Så man må sige, det er, og man er meget, meget tæt på hinanden. Og det skal man også kunne finde sig i. Altså det er ligesom at bo i et stort bofællesskab. Ja. Altså man kan sige, man kan ikke bosætte sig her uden at have noget at lave. Nej. Man kan ikke købe et hus. Nej. Altså jeg bor i en tjenestebolig, fordi jeg har det job. Okay. Der er nogen, altså den ældre generation, de har boet her, mange af dem altid, ikke? Og de bliver her så indtil de dør. Men man kan ikke bare flytte sig til, hvis det passer ind. Man skal have noget at lave. Altså man skal også have noget at leve af. Jo. Så man kan sige, altså det vi jo arbejder på også, det er også at finde andre ting at beskæftige sig med, end at være i virksomheden Christiansø. Jo. Prøv at se, man kan... Altså der er jo flere og flere job, der kan klares på distance. Så jeg sådan set godt sidde her og lave noget, som... Så der er mange job, der er uafhængige af geografi. Og der kommer også mange kunstnere her. Det kunne man også forestille sig. Ja. Men altså, der er ikke flere, end der er, fordi der er ikke arbejde til det. Okay. Og hvis du nu skulle se Christiansø som nu, men hvordan tror du Christiansø ser ud om 20 år? Hvor der flere eller færre mennesker? Eller er der sket nogen større udvikling? Eller tror du, det forbliver nogenlunde det samme? Nej, det forbliver ikke det samme, det er helt sikkert. Fordi altså de tidligere fiskere og folk, den oprindelige befolkning, der jo bor her, mange af dem stadigvæk, de er her ikke om 20 år. Okay. Så er de jo døde, altså. Ja. Så gamle er de. Så i hvert fald mange af dem. Og så ser det anderledes ud, det er jo ingen tvivl om. Altså det her sted har kun en berettigelse på længere sigt, fordi det er en turistattraktion. Altså der kommer 45.000 mennesker hver 3 måneder, lige der bor. Så det vil være et sted, hvor det er attraktionen, der er hovedaktiviteten. Hvis det så kan lade sig gøre at lave nogle andre erhverv af forskellige art, så kan det godt være, at det bliver lidt mere varieret, end det er nu i dag. Men det bliver et andet samfund. Og det der gamle fiskersamfund, der var der engang, som nogle af dem, der var fiskere, går er lidt trist over, at det er forsvundet. Det er helt glemt på det tidspunkt. Okay. Og så har vi lige et ekstra eller udover spørgsmål. Hvor mange elever går der cirka på hele skolen? Det er cirka, der går 15. 15? Okay. Hverken mere eller mindre. Hvorfor kun 15? Fordi der er ikke flere børn. Altså ud af 90 mennesker, der er kun 15 børn. Og der er lidt flere, fordi der er 3, der ikke går i skole endnu. Næste år er der 1 fra 7, der går ud, og så kommer der 2 0. klasser ind. Hvad skal der så med ham? Han skal på efterskole på Bornholm. Så man flytter herfra, når man er færdig med 10. klasse. Så kommer man aldrig hjem. Ja, og vi har tidligere været overvejet, om der også skulle være 8. klasse. Problemet er, at det er sgu for kedeligt. Altså det her det er et Eldorado for små børn, men det er ikke et Eldorado for teenager. Altså der har man simpelthen brug for en større omgangskreds. Og så er det fedt at komme på efterskole. Men de kommer ikke hjem igen. Altså når man bor her, så flytter man hjemmefra som 14-årig, og det er det. Fordi der er ikke noget at lave. De kommer aldrig hjem igen. De kommer på besøg. De er hver sommer, og de er med til alle fester og sådan noget. Og de elsker det her sted, men de kommer ikke hjem og bo i. De skal bo et andet sted. Så er de på efterskole på Bornholm, og så kommer de på gymnasiet. Og hvis de ikke har noget familie på Bornholm, så kommer de også på kostgymnasiet, altså hvor man kan bo. Ja. Og det er der ikke så mange steder i landet, man har. Okay. Det tror jeg var nogenlunde det. Ja, tusind tak. Tak for det.